Fuck mig. Og det... Okay. Shit, man. Jeg synes, det er fucking ærgerligt, at vi som nation ikke vælger at tage hånd om de gamle, eksempelvis. I stedet for at bruge 1 million kroner på 3 skide madråd. Så et eller andet sted er ganske almindelig sund fornuft. Altså, jeg ved sgu ikke, hvad skal det ikke ende med? Nu så vi ikke komme på hospital længere gratis, så altså... Vi ses i morgen, Oliver. Mormor. Tag om! Hej, Oliver. Morfar og jeg glæder os til, at du kommer på besøg. Mormor har købt sandkage og et lille påskeæg. Kærlig hilsen, mormor. Skål. Skål, Ramme. Det var sgu egentlig taget meget sjovt i weekenden der, da vi var ude at drikke noget øl. Ja, det er med Jonathan. Ja, det var sgu hyggeligt. Ja. Det må vi snart have gjort igen på et eller andet tidspunkt. Ja, det synes jeg. Det er altid sjovt med Jonathan, synes jeg. Skål. Skål. Men skal du noget i aften så, eller hvordan med det? Altså, jeg skulle et eller andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var, men det skulle et eller andet, tror jeg. Altså, så vi kan ikke rigtig sådan, kan vi godt finde ud af noget, eller er det svært for dig og dine planer? Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg synes måske... Kan vi ikke skrive så? Jo, det kan vi sagtens. Okay. Det kan vi godt finde ud af. Super. Så er det nu, Oliver. Ja, jeg bliver sgu nødt til at løbe, gamle. Det... Nu? Du er jo lige kommet. Ja, desværre. Hvad så med din øl? Så er kagen sat på bordet. Hvor er du?